Prank Wars er tilbage. Vi har startet en ny sæson, og i første episode skal vi bygge vores egen base. Og selvfølgelig skal vi også lave en bitte prank. Den her prank bliver måske lidt sprængfarlig. Og derudover har jeg startet videoens prank. Så du kan gå ned i kommentarfeltet og skrive din prank, og så har du chancen for at komme op på skærmen i næste video. Og hey, selvfølgelig husk at trykke subscribe, hvis du endnu ikke har gjort det. Åh, nej. Åh, vent. Heldigvis har jeg min faldskærm. Ligesom på mit merchandise, så går du og mangler de perfekte ønsker til din fødselsdag eller den lækreste trøje, så tjek mit merchandise ud inde på coolmerch.dk i dag. Velkommen til denne sæson af Prank Wars. Vi er simpelthen i gang med sæson 4 af Prank Wars, og vi skal rigtig komme i gang. Vi står her ved spawn, ved spawn totem, og I kan også se, der er lidt byggeri i baggrunden. Der er en blå fyr, der hopper rundt, i hvert fald helt derovre. Vi er i hvert fald en masse medlemmer, og en masse nye medlemmer er kommet til siden sidste sæson. Så det bliver super, super spændende. Der kommer til at være en masse pranks, en masse sjov. Fra sidste sæson er der blandt andet Festaben, Shady, Judex og Mr. Spyplan stadigvæk med. Og så har vi fået en masse nye medlemmer med, som jeg tænker også, vi får introduceret meget, meget snart. I hvert fald, det bliver rigtig, rigtig godt. Men lige nu har vi ingenting. Så vi skal faktisk til at komme i gang. Så vi skal ned og mine noget sten, hugge noget træ og alt det der gode. Wow, vent. Oh, okay. Ja, jeg glemte lige at fortælle, at jeg allerede er startet. Jeg er simpelthen allerede begyndt en lille smule, og jeg har fundet mit sted, jeg skal bo. Og spawnen ligger lige der omkring i hvert fald. Det bliver perfekt. Og ved du hvad, jeg tænkte, I slipper simpelthen for at se på mig. Hugge en masse træ, mine masse sten og alt muligt. Det gør jeg alligevel rigtig, rigtig ofte i mine Minecraft-mind-videoer. Men noget, vi ikke plejer, er blandt andet at lave en rigtig, rigtig sjov prank. Så vi skal blandt andet lave en mega fed prank i dagens video. Og så skal vi også begynde på vores base. Jeg skal i hvert fald lave måske en ret farlig prank. Og sæsonens aller første prank. Det kan jeg garantere dig for, at det her det er. Vi skal, inden pranken begynder, så skal vi dog have bygget vores eget hjem. Så vi faktisk også kan muligvis blive pranket og lavet lidt løjer på og alt muligt dumt. Men ved du hvad? Vi har nemlig en masse ting samlet her. Eller jeg har samlet en masse ting her i den her kiste, og vi skal bygge vores base ud af blandt andet blue, concrete og alt muligt andet. Så det er simpelthen planen. Vi skal begynde på selve vores base, og ved du hvad? Jeg tænker lidt, at vi kommer til at bare give den fuld knald, og så må vi se, hvor meget vi når. Jeg tænker, at vi tager det i små cuts. Lad os se, hvordan det går. Nu begynder det lige så roligt at lide noget, men vi mangler stadigvæk en masse detaljer, og vi skal også have bygget det her færdigt. Jeg har virkelig været på jagt efter de her spruce wood, så vi skal virkelig lige tænke økonomisk på det, og så skal vi også have skaffet lidt mere af det her concrete. Og måden man får det her concrete på, er faktisk at placere det nede i vand. Fordi sådan der ser det ud, når man bare placerer det, og når man placerer det i vand, bliver det rigtig, rigtig blå. Og jeg synes faktisk, det ser rigtig godt ud. Den her mørkeblå ser virkelig godt ud sammen med det her shader og alle det her finurlige tam-tam, vi har fået her.
til, at det ser lidt bedre ud. Jeg prøvede også at lave det med light blue concrete. Men jeg føler ikke, at det gav helt den samme effekt. Så jeg er meget glad for mit valg om, at vi har bygget i noget mørkeblåt. Og så passer det måske også lidt mere til mig og min blå hoodie. I hvert fald, vi skal i gang. Vi skal videre med det her. Og hey, apropos blå hoodie egentlig. Jeg har jo selvfølgelig merchandise, hvor jeg blandt andet har fået meget snart, eller jeg får meget snart, en blå hoodie inde på hjemmesiden. Åh nej. Det begynder at blive stormvejr. Jeps, det er også en af de her ting, der er tilføjet. Men i hvert fald, jeg har i hvert fald en blå hoodie inde på coolmerch.dk. Og hvorfor begynder det at regne? I hvert fald, det er måske fordi, du ikke har købt en endnu inde på coolmerch. I hvert fald, giv det et kig forbi. Det tager 2 sekunder, og ja, lad os komme tilbage. Vi skal have bygget videre på det her hus. Vi skal i hvert fald huske at have sat noget glas over. Fordi hvis det bliver stormvejr nu, nej, det bliver et problem. Og derudover, så skal vi også have hundene indenfor. Fordi det kan ende rigtig galt med noget værre tornadovejr. Så vi skal virkelig lige have fået dem alle sammen indenfor. Inde i døren. Kom så. Skynd jer. Alle hunde med. Okay, lad os se, hvordan det her det bliver. Okay, vi har fået glasset, og vi skal have placeret det her. Det blæser virkelig, virkelig op til stormvejr. Og Frosty, han er blandt andet en af de nye medlemmer, som også er i gang med at få bygget sin base i nærheden af mig. I hvert fald, vi skal lige informere ham, fordi at jeg er blevet slugt af en tornado. Det er noget af en oplevelse, og kan selvfølgelig ikke anbefales. Vi skal også lige have sat noget lys, så det bliver lidt mere hyggeligt herinde. Og så skal vi selvfølgelig have arbejdet en del videre på det her. Okay, jeg tror måske, at det måske ikke er værre, end jeg lige gik og troede. Vi kan blandt andet også lige begynde at lave lidt videre ovenpå. Eller måske skal vi bare begynde at lave nogle af de her detaljer. Fordi lige nu er det meget blåt, så hvad hvis vi begyndte lige at placere nogle af de her ved siden af, så det ligner, at man faktisk kan lukke for vinduerne. Det var i hvert fald min tanke, og jeg håber lidt, at det kan se sådan nogenlunde ud i hvert fald. Så skal vi også snart begynde på vores terrasse ovenpå, men jeg tror, vi skal have skaffet lidt mere af det her blå concrete, så hvis vi står her lidt, lige får skaffet en smule. Men noget, jeg også har brug for jeres hjælp, mens vi er selvfølgelig i gang med første episode her, så er det selvfølgelig, at vi skal have lavet en masse pranks på alle de andre. Det er i hvert fald planen, at vi skal lave nogle af de sjoveste pranks, og jeg har brug for jeres hjælp derude til at finde på de her sjove pranks, så vi kan gøre det rigtig, rigtig sjovt for de andre, og måske lige tage dem i en god overraskelse. Og jeg tænker, at vi tager og laver en eller anden form for prank kommentar. Så fra nu af, så skal du simpelthen ned i kommentarfeltet og skrive dagens prank, eller videoens prank. Vi kalder det videoens prank, og Frosty han vil gerne sove. Okay, vi skal lige sove. Men i hvert fald, det kunne være mega, mega fedt. Så skriv jeres idéer nedenunder, og så laver vi en videoens prank. Det lyder alt for sejt, det gør vi i hvert fald. Og måske kunne vi eventuelt prank Frosty, fordi prøv lige at se, han bor altså ret tæt på mig. Og måske kunne vi lave en eller anden form for sjov nabokrig. Det må vi se, om han er klar på lidt ballade, eller eller hvordan han tager det med de her pranks. Det kunne i hvert fald være rigtig, rigtig sjovt. Og har vi gjort taget færdigt nu? Vi har virkelig ikke særlig meget af det her spruce tilbage, og jeg har ikke fundet en spruce forest endnu. Så det er lidt kritisk med det her træ. Det er faktisk virkelig, virkelig dyrbart. Og det er ikke særlig godt. I hvert fald, vi kan lige få placeret det sidste her. Sådan der. Nej. Vi mangler lige her. Okay, vi har stadigvæk lidt træ at gøre med. Men det er lidt kritisk, at jeg har valgt at bygge ud af spruce wood. Fordi det er virkelig en mangelvare. Og jeg tror ikke, der er nogen skov i nærheden. Så måske ender jeg med et halvfærdigt hus og skal bo i det hele sæsonen. Ej, det håber jeg ikke. Og så lad os se her, vi kan også lave et vindue i den her side. Og så har vi altså ovenpå her, så skal vi bare have lavet en lille trappe op. Nej, og der skal vi jo måske bruge spruce deres. Eller skal vi lave en eller anden fin lille trappe op sådan her. Ved du hvad, det kan også noget. Det er i hvert fald imidlertidigt, så kan vi lave vores lille altan, terrasse, whatever vi har lyst til at kalde den. Så måske skal vi lave et eller andet vindue herovre, bare for at der sker et eller andet. Det er faktisk rigtig, rigtig godt allerede nu. Og efter nærmest intet spruce,
at have tilbage, finder jeg endelig et træ. Tidligere så har jeg fundet et skibsvrag for at... for simpelthen at skaffe spruce. Så nu kan vi endelig få spruce igen, og så har vi været ude, eller jeg har været ude og skaffe nogle leaves, og nu kan vi rigtig komme i gang med at få bygget vores base færdig. Og lige om lidt, så kan vi også lave serverens første prank. Og det glæder mig rigtig meget til, fordi jeg har noget planlagt, som måske er vist i thumbnailen eller et eller andet. Det skal I i hvert fald glæde jer til. Og så kommer man tilbage til det her smukke, smukke hus, som vi nu kan lige have bygget en lille smule videre på. Vi er selvfølgelig overhovedet ikke færdige med det her hus, men jeg kan slet ikke lade være med at tænke over, at vi snart skal ind og prank nogen. Eller i hvert fald over at prank nogen, fordi jeg har gennemskuddet det, og lige om lidt, om ikke særlig længe, så skal vi i gang med det. Men noget, vi selvfølgelig lige skal have styr på, det er noget pynteri til det her. Og det her, det er bare fine små detaljer, jeg kommer til at lige at proppe på her. Så det ser rigtig, rigtig fint ud. Og det skal bare se topklasse ud, selvfølgelig. Fordi at, det er jo mig, der bor her, og det skal jo bare se ordentligt ud. Okay, og så skal vi også lige have lavet noget hegn. Vi skal også lige have lavet lidt mere ude foran. Og til det, der skal vi have lidt mere af det her. Og vi skal have lavet en masse pinde. Og så skal vi have lavet noget fence. Er det her nok fins? Det tror jeg, det er. Og så skal vi også nok have noget mere spruce wood. Sådan der. Og så laver vi også nogle af de her care fences. Sådan der. Så kan vi lige gå ud foran her. Og så skal vi have bygget også noget rækværk. Sådan noget, det går ud over. Men ideen er, at den i hvert fald skulle bygges op sådan her. Sådan vi ligesom havde noget at holde på. Og så måske skal vi lige have rykket det her en tand længere ud. Hvis vi gør sådan der, sådan der, sådan der, og sådan der. Og så skal vi lige have noget træ henad her, og henad her, og henad her. Så kan vi lige placere de der gates her. Og så lige noget træ til at bygge op her. Ja. Okay, vi mangler så lige lidt mere træ, men tanken er der. Jeg føler, det kan faktisk blive rigtig, rigtig godt. Vi skal bare lige, kan vi lave... Lige have nogle flere pinde. Sådan der. Og noget mere fence. Sådan her. Det her, det bliver klasse. Og jeg glæder mig til at se, når det bliver færdigt. Men måske skal jeg bygge det her færdigt lige for mig selv. Og så kan vi i hvert fald nu begynde at gå over og lave den her prank. Fordi jeg tænker, at vi skal lave en rigtig sjov lille starter prank til folk, når de joiner. Og det skal jo være ret så uskyldigt. Vi skulle jo nødig ødelægge dagen for nogen. Så jeg tænker også, der skal være en lille gave i det her. Vi tager i hvert fald og laver en kiste. Og udover det, så skal vi nemlig også lave noget andet end bare en kiste. Vi skal nemlig lave en trapped kiste. Fordi vi skal selvfølgelig have, at folk falder for den her fælde. Og derfor så skal vi have noget tripwire hook i en kiste. Og så laver vi en trapped kiste. Sådan der. Og så har jeg muligvis noget TNT. Og det her, det bliver bare roligt en meget, meget vild eller mild prank. Vi kommer til at også give lidt. Fordi at vi kommer til at lave et stykke TNT, som måske kommer til at antænde. Måske ikke. Det bliver lidt spændende. I hvert fald, vi skal over til spawn. Og så tænker jeg også, at vi kommer til at give lidt mad, så folk faktisk måske får noget ud af det. Okay, og så skal vi også have lavet et bitte skilt, så vi kan sige, vi kan skrive gratis mad eller sådan noget. Det bliver så godt det her. Okay, så vi skal løbe over til spawn nu, for lige at kunne finde et godt sted, hvor vi kan placere den her kiste. Lad os lige se her, at Frosty han er derovre. Han er allerede fuld egengear. Han har slet ikke brug for... For noget som helst. Så jeg håber ikke, det er ham, der falder for fælden. Lad os lige se. Han er i gang med at bygge en eller anden badebro eller sådan noget. Han har i hvert fald fået lavet lidt. Og han har også sådan en her, hvad hedder det? En waystone. Og hvis jeg bruger den der, sådan der, så kan jeg også teleportere over til hans base. Hvilket er ret smart. Og så har vi også en over ved spawn. Eller har han måske taget den? Nej, det tror jeg måske, han har. Det er lidt uheldigt. I hvert fald. Vi har spawn herover, så vi skal lige finde det. Hey, Frosty han siger, at jeg skal komme. Hvad så? Nå ja, han har lånt min vandspand.
Tak. Sådan der. Okay, han havde lige brug for lidt hjælp. Prøv lige at høre, om han har taget den fra spawn. Ellers så ved jeg ikke lige, er den her et eller andet sted. Der plejede i hvert fald at være en lige her omkring. Men jeg kan ikke huske det. Det kan godt være. Jeg tror i hvert fald ikke, jeg kan finde den. Men vi skal i hvert fald have lavet den her prank. Og jeg ved ikke lige... Ej, vi skulle have taget noget redstone med. Okay, giv mig lige 2 sekunder. Okay, Frosty han redder min dag. Måske... han dropper i hvert fald noget. Det er perfekt. Jeg skal bare bruge sådan 2-3 stykker. Tak, der er den der. Og i hvert fald, vi har også fået lidt redstone nu. Fordi så skal vi lige teste, om det faktisk virker. Fordi det skal ikke være sådan, at vores prank går i vasken. Okay, spawnen er nok lige her omkring. Jeg kan se, der er nogen, der måske har reserveret det der bjerg derovre. Med noget græs eller et eller andet. I hvert fald, jeg tror, spawnen ligger cirka her omkring. Der er i hvert fald fladet ud, som om, at det meget vel kunne være her. Så ved du hvad, vi placerer det her. Men det vi gør, det er jo, fordi at vi har den her... okay, fedt, så går min skov lige stykker. Men vi skal lige teste, det virker. Det virker faktisk. Okay, så vi kan faktisk godt sætte et stykke TNT under den her kiste. Til at kunne lave den her fælde. Vi skal bare have noget TNT lige herunder. Og måske skal vi lave det sådan, at der lige kører et spor herhen. Og så tror man, at TNT'et springer lige under, men det springer faktisk lige her. Ved du hvad, det er en sjov detalje. Så lad os lige tjekke. Okay. Okay, det er et meget svagt... Lad os lige prøve at se. Okay, måske kan vi ikke trække redstone. Så det lader vi være med. Men vi kan godt gøre sådan her. Så skal vi have noget mad herinde, som vi har så fint her. Og så skal vi have skrevet et skilt. Fordi at, så kan man ikke se, at det er en trapped chest. Vi skriver et skilt her. Velkommen til Prank Wars. Ah, det er der nærmest ikke plads til. Her er lidt mad. Det at starte med. Sådan der, og så skriver vi med venlig hilsen, Jakob. Sådan der. Vi skriver S, Jakob, fordi vi har også nogle nye. Så vi skriver her, her er lidt mad til at starte med. Med venlig hilsen, Jakob. Og så skriver vi her ovenover, velkommen til Prank Wars. Sådan der. Sådan der, og så kan vi lige nedunder smide et stykke TNT. Lige der. Bum. Og så er det op herfra. Så er det ved at blive nat og alt muligt farligt, men... Det her, det burde være en rigtig god fælde. Her er lidt med til at starte med. Med venlig hilsen, S. Jakob. Den her fælde, den skal bare fungere. Jeg bliver mega skuffet ellers. Men i hvert fald, det er simpelthen det for den her video. Jeg vil få bygget min base færdig til næste episode. Og vi har simpelthen dagens, hvad skulle vi kalde det? Eller videoens prank. Og så finder jeg den sjoveste, mest kreative... prank, og så kommer den frem på skærmen i næste video. I hvert fald, find jeres kreativitet frem, og skriv det ned i kommentarfeltet, hvis du ønsker at komme op på næste video. Og så er der ikke andet at sige, end vi ses næste gang. Tryk på videoen lige på skærmen her, hvis du mangler noget andet fedt at se.